Velkommen til vores videoscreencast. I denne screencast vil vi tage udgangspunkt i Ultimate Bold. Her til en start vil jeg gerne fortælle lidt om grundspillet. Som det ses på klippet, kan man se de 5 spillere stå på baglinjen i en linjeformation. Det vil sige, at de alle sammen står på den samme linje. Om lidt, når jeg starter klippet igen, vil man se, hvordan den ene spiller, der har bolden, han trækker frem i banen, og de andre spillere holder sig bagved og danner dermed en pyramideformation. Ydermere kan man se, at dette skaber en god bredde i banen, og det er et godt udgangspunkt for resten af spillet, som er gennembrudsspil og angrebsspil. Det er vigtigt at lave et godt fundament fra start af og holde dette hele vejen igennem. En anden ting man kan se at spillerne gør her, som er rigtig godt, det er at der er en rigtig god kommunikation imellem dem. Der er både en nonverbal og en verbal kommunikation. Særligt interessant ved den nonverbale kommunikation er, at der er en rigtig god øjenkontakt, og spillerne er gode til at vise, at de er klar til at modtage en bold med at holde hænderne frem. Det næste vi vil sætte fokus på er gennembrudsspillet. Det der er vigtigt i gennembrudsspil, det er at man skjuler sine hensigter over for modstanderen. Det gøres, fordi gennembrudsspillet skal bruges til at komme forbi modstanderens forsvarsspil, for derved at kunne komme ned og opnå en scoring. Som vi ser, har vores spillere optaget en ny formation. Denne gang står de i en roderformation, det vil sige en spiller foran, 2 til siderne og en bagved. Personen foran starter med bolden. Læg mærke til, hvordan de 2 spillere i siden løber ud til hver deres side, netop for at udvide bredden i rummet, og eventuelt gøre det sværere for modstanderne at kunne følge med og dække op over hele banen. Det vi ser her er spillerne, der før løb ud til siden, foretager et temposkift og et krydsløb og krydser ind over hinanden, netop for at forvirre modstanderne og eventuelt kunne løbe fra modstandere, som skulle prøve at lave personlig opdækning. Det vil sige, at der er personer, der prøver at dække dem op personligt og ikke koncentrere sig om zoner, men koncentrere sig om de enkelte personer. Ligeledes har den forreste person afleveret bolden bagud, og derved selv gå i gang med et tempo- og rytmeskift, og på vej længere op foran. Læg mærke til den verbale kommunikation, der foregår, som nu er ekstra høj til før fra grundspillet. Det der skyldes, at tempoet er sat højere op, og adrenalin kører højere, og der netop nu er knald på spillet. Vi ser det igen fra den anden side. Læg mærke til de hurtige retningsskift, der sker, igen for at forvirre modstanderne, og sørge for, at ingen kan følge efter. Og vi ser det fra den anden side af, for god ordens skyld. Læg også mærke til, at der er aflevering i fart her. Det gør det sværere for modstanderne eventuelt at kunne blokere eller gribe bolden fra modstanderne. Den næste fase vi vil komme ind på er angrebsfasen. Angrebsfasen er kendetegnet ved den sidste fase i spillet. Det er her scoringerne kommer til at foregå. Vores fokus er ikke centreret så meget omkring angrebsfasen, men mere omkring gennembrudsspillet og grundspillet. Grunden til at vi har valgt at gøre det sådan er, at vores modul først og fremmest hedder teambold og kommunikation. Og det lægger op til, at det er kommunikation og teamsamarbejdet, der er det essentielle. Dette vil også ofte være et af målfelterne ude i folkeskolen, at børnene skal lære at arbejde sammen og spille hinanden. Så derfor har vi valgt at lægge et mindre fokus her på angrebsspillet. Vi har dog alligevel valgt et lille klip, som jeg starter her. I starten ser man, hvordan spillerne prøver at lave lidt bredde i spillet, for at trække forsvarsspillerne ud til siden. Derefter sker der et hurtigt spilning og et hurtigt krydsløb, som skal gøre, at forsvarsspillerne ikke kan følge med angrebsspillerne, og der kan laves en hurtig scoring, som vi ser. Det næste vi vil sætte fokus på er zoneforsvar. Meningen med zoneforsvaret er at forhindre modspillernes gennembrud og angrebsspil, og derved forhindre dem i at score. Læg mærke til holdet uden de gule trøjer. Det er dem, som der netop foretager et zoneforsvar.
Det der kan være fordelen med zoneforsvaret er, at man har et bedre overblik over banen, da man ikke hele tiden skal tonse rundt over hele banen, men har sit eget lille felt, man kan koncentrere sig om. Læg blandt andet mærke til de 2 personer i de røde t-shirts, hvor de hele tiden holder sig nede i deres del af banen. På intet tidspunkt løber de op og blander sig i spillet, der foregår længere op, men holder sig til deres eget lille område og fokuserer på at forsvare dette. Zoneforsvar kræver, at man har et godt overblik, og der er god kommunikation, så man hele tiden kan hjælpe hinanden med at kommunikere om, hvem der skal passe på i hvilke zoner, og hele tiden være fokuseret på, hvem der nærmer sig en zone, som man skal være opmærksom på. Det kræver selvfølgelig en god tillid til hinandens medspillere, og derfor kræver det et godt samarbejde og god teamkoordination, for at dette kan lade sig gøre. Fordelen ved at have dette mindre område er også, at spillet bliver langsommere, så man ikke kører så højt gear, som hvis man fx skulle følge en bestemt person, som man skulle dække op over hele banen. Derfor er spillet mindre fysisk krævende, men kræver stadigvæk overblik og koncentration. Det næste fokuspunkt vi har er mandsopdækning. I dette klip vil I se til forskel fra det forrige klip, hvor at spillerne havde hver deres zone at dække op, vil spillerne her dække en person op, som de har aftalt på forhånd. Vi skal særligt lægge vægt på spillerne, der ikke har trøjer på. Man kan tydeligt se, hvordan de lægger et meget mere højt pres på banen, som stresser det modsatte hold meget mere. Der bliver meget nemmere lavet fejlafleveringer, vil jeg kunne sige i klippet, da stressniveauet for holdet er meget højere. Som man så spilleren i Barcelona-trøjen komme op og gøre her, stopper han spillet langt højere på banen, end man vil kunne komme til i zoneforsvar. Ulempen er, som man ser lige her, at der hurtigt kan blive lavet en scoring, og spillet kan vende hurtigt. Her ser vi igen den hvide spiller når bremse spillet meget højt op på banen. Mandsopdeling kan især være en fordel, hvis et hold er bagud i en kamp, og vil prøve at tage en chance og satse for at lave en hurtig scoring ved hurtigt at erobre bolden. Det ses blandt andet her, hvordan der hurtigt bliver lavet en scoring for det hvide hold. Her til sidst vil vi sætte fokus på det færdige spil, og blot vise og kommentere undervejs, hvad der foregår i spillet. Så man kan høre, at spillet i gang, og vi kører roligt tempo. Der er god kommunikation fra begge teams af. Man kan se, at forsvarsholdet netop nu kører et zoneforsvar, og spillet derfor kører et roligt, men godt tempo. Angriberne har svært ved at træne igennem dette zoneforsvar. Dette skyldes blandt andet, at de er for langsomme og ikke har noget retningsskift eller noget krydsløb. Det er vigtigt at gøre eleverne opmærksom på denne kommunikation ude i folkeskolen. Det er det, der kan føre dem til succes og give dem en følelse af sejre. Man kan tydeligt høre kommunikationen, når der bliver råbt og skreget, samt der hele tiden er øjenkontakt mellem spillere, der skal spilles til, og personen, der skal gribe bolden, viser, at de er klar til at gribe ved at holde hænderne op foran sig. Der sker hurtigt tempo og retningsskift i et spil som dette. Ligeledes rytmeskift. Dette gør samtidig nemt for at forvirre modstanderne, og eventuelt hurtigt kunne komme tilbage for at dække op over for andre personer, samt kunne trænge igennem forsvaret. Spil veksler meget frem og tilbage med hvem der har bolden eller ej, og det der er typisk i et spil som dette. Det skal nævnes, at Ultimate Bold er et kaosspil, og det kan ses ved at hele banen bliver brugt, og at samtlige spil løber rundt på hele banen. Det var vores screen-kast, og vi siger tak for denne gang.